Husk, at det altid er okay, at du siger fra, at du siger nej, at du siger, det her er over min grænse. Det er altid det rette at gøre. Uanset hvad andre folk tænker omkring, at du siger fra, eller så er det grænser, så er det noget, som du bør gøre for at forsvare dig selv og beskytte dig selv. Fordi det er nødvendigvis ikke meningen, at du skal behage andre, hvis der er andre, der behandler dig dårligt. Så sæt grænser og sig fra. Og på den måde vil du også få det bedre, og du får også få mere respekt fra folk af, hvis det er, at du begynder at sige fra og sætte grænser. Husk på, dem, der ikke respekterer dine grænser, der overskrider dem, det er ikke de rette folk for dig at have i dit liv. Fordi du skal ikke gøre noget, du ikke har lyst til. Du skal ikke tvinges til noget heller. Og folk skal ikke overskride dine grænser. Hvis folk gør det, at de ikke respekterer dit nej eller dine grænser, så bør du kutte dem af. Sig farvel til dem, hvis det er en ven eller en kæreste, eller hvem det nu er. Uanset hvem det er, så skal de ikke behandle dårligt. Så det er dagens råd i dag til dig. Du kan læse mere ind på ninasjensuniversitet.dk, og vi ses i næste video.